har mange års erfaring, cirka 20 år. Nyd det her, tage nogle flotte billeder. Og når han lukker op for afterdøren den 5. trin lige om lidt, så kommer han. Samtidig rigtig flot. Og han bremser flyet aerodynamisk, det gør han ved at holde næsen oppe. I kan se, han rører ikke ved hængen, men næsehjulet er heller ikke nede. Ren opbremsning, og så kommer næsen ned her. Super.